Hej, jeg hedder Søren, og jeg er jeres historielærer. Ja, Søren. Det er jeg klar over. Men jeg har lige et spørgsmål. Jeg forstår altså ikke alt det der med middelalderens landbrug. Jeg hedder Søren, og jeg er jeres historielærer. Ja, Søren. Men vil du ikke lige fortælle mig lidt om landbruget og landsbyerne i middelalderen? Man kan jo ligesom ikke bare lige gætte sig til, hvordan middelalderen så ud, vel? Se, der er du heldig. For din historielærer, der i øvrigt hedder Søren, ved alt om middelalder. Fedt. Nu skal du bare høre. For eksempel er vi hele 2000 kirker her i Danmark, der faktisk stammer fra middelalderen. Det føles bare så langt væk alt sammen. Og jeg går aldrig i kirke. Jamen, så gå ud på din græsplæne og grav dig et hul. Du kan måske være så Sørens heldig at finde lærkarskov, jerngenstande og knogler ved for centimeters dybde. Wow. Vi har faktisk meget at takke middelalderens bønder for. De grundlagde det nuværende net af landsbyer. Det var også middelalderens nye klasser af handlende og håndværkere, der skabte nettet af torve og købstæder. Men hvad med det der dyrkningstamtam? Nu skal du bare høre. Det hele hænger sammen. Afstanden mellem byerne afhænger af middelalderbondens dyrkningssystem og de teknologiske muligheder. Ofte var der 3 kilometer mellem hver landsby. Du snakker jo kun om landsbyerne. Det er helt korrekt. Og det vil jeg fortsætte med lidt endnu. Landsbyer er et spændende emne, for det var ikke bare en samling gårde og hus, men nærmere en livsstil. Tag nu for eksempel landsbyernes navn. De går tidsfæstet. Hvornår landsbyerne opstod? Hvor bor du henne? Altså, min mor og far er skilt, ikke? Min mor bor i Voldtofte. Min far bor i det totalt nederen Flimløse. Interessant. Navne med endelsen Tofte var nemlig almindelige i vikingetiden, mens endelser som Løse, Lev og Inge stammer helt tilbage for århundrederne omkring Kristi fødsel. Så Flimløse er måske slet ikke så nederen. Har Jesus fætter så boet i mit hus? Det er muligt. Men det må du spørge din religionslærer om. Husk nu på, at jeg er Søren, og jeg er din historielærer. Så i stedet kan jeg fortælle dig om vandringerne. Igennem jernalderen flyttede landsbyerne med jævne mellemrum. Ofte flyttede de kun nogle få hundrede meter efter at have boet det samme sted 100-200 år. Det var de samme indbyggere, køer, hunde og så videre, derfor flyttede navnet med. Wow! Så byerne flyttede sig. Lige præcis. Men så skete der noget. I overgangen fra vikingetiden til stenalderen. Nej, ikke helt. Middelalderen. Og ophørte de gamle landbyers vandring. Det var omkring i 1050. Nu blev landsbyerne liggende, og det er sådan, det ser ud i dag. Men nu vil jeg altså høre om det landbrug. Ja, jeg er glad for, at du spørger ind til landbruget, for det markante spring i landbrugsteknologien er netop det, der kendetegner den nye epoke. Naturligvis havde vi at gøre med kornproduktion. Men produktionen af korn var slidsom og dyr i arbejdstid. Man forsøgte derfor at kombinere med fødte kilder fra husdyrs brug. Det betød, at man skulle have forholdsvis store arealer, hvor dyrene kunne græs. Hvad gjorde man så om vinteren, når man ikke kunne dyrke korn? Kornet kunne holde sig meget længe, og var en vigtig proviant om vinteren. Det var let at opbevare og transportere, og derfor blev også et uundværligt handels- og beskatningsobjekt. Så det var en slags penge? Ja, det kan man sige. Det var en central værdimåling, som hed. Middelalderens landbrugsrevolution handlede i høj grad om, at forbruget af kornproduktion udvidede sig og kunne derfor ikke alene kunne brødføde den voksne befolkning, men også skabe det økonomiske grundlag for samfundets overklasse. Arbejdede alt med landbrug. Altså, hvordan så befolkning ud? Tæt på ja. Hele 80% var landbefolkning. De sidste 20% var bybefolkning. Det holdt helt frem til midten af 1800-tallet. Landbrug var meget vigtigt. Faktisk var selv middelalderens kalender ofte illustreret med scener af årstidens landlige arbejde. I august var for eksempel afbildet en person, der skærer korn. Og så er der jo lige det med teknologien, vi ikke rigtig kan komme udenom. Hvad var det for noget teknologi? Hjulploven var symbolet på det nye og effektive landbrug i middelalderen. Det kaldtes vandgebruget. Man forsynede ploven med hjul og gjorde dermed processen mere effektiv. Det lyder sandelig smart. Og noget andet, der også var smart, var havnen, der kom til Danmark. Vildt. Jorden af landsbyen blev dyrket intensivt. Jorden længere væk fra byen blev ikke bearbejdet i samme omfang. Hvad opfandt man ellers? Fordi kornproduktionen var så omfattende, at der var et stort behov for at få malet kornet, blev møllen også udviklet i denne periode. Vand og vindmøller blev bygget i et tæt net og blev også symbolet på landbrugets effektivitet. Men fortsatte den udvikling bare? Nej. Det, vi kalder den sådan middelalderlige kris, stoppede omkring 1300-tallet den her kolonisation.
Der var tilbagegang, og denne tilstand fortsatte 200 år. Søren, din historielærer skal opnå 2. Men, jeg hørte engang noget om skovvangsbrus. Hvad er det? Du mener trevangsbruget. Det var et dyrkningssystem, hvor man havde 3 marker, men man dyrkede kun 2 af dem ad gangen. Den tredje lå brak. I trevangsbruget dyrkedes på skiftro og byg. Som et tog går lige om lidt. Tak for snakken. Jeg håber, du er blevet lidt klogere på middelalderen. Tak, Søren. Du er vel nok en dejlig historielærer. God tur hjem.